나 기가 했어 야. 야 기가 했어. 아. 이런 미식구들 깨미야. 오케이 컵 에로 클라 볼. 야 사이. 초. 에이 루. 오케이 fik ikke kæve. De røg så hurtigt i spillet, ikke kan håndtere det. Giv den nok af kæve. Ah, du løber den væk. Dårlig timing. Vi skyder videre. Jeg vil ikke være her mere. Jeg vil væk, mor. Jeg vil ikke have mere kakao. Jeg vil ikke kakao. Men det fungerede. Hej med jer. Den video her, den bliver sådan en smule fjollet, fordi prøv lige at se, af en våben, der er kommet i shoppen. Ja. En kakaopistol med en skumfidus på. Og så står her, det er en vinterpistol, en silencepistol, der har projektiler, der hopper på vægge og kan skyde igennem modstandere. Så en kakaopistolskop, skumfidus, jeg ved ikke rigtigt, pistol, som der skal selvfølgelig skal købes, og som vi skal kigge en lille smule på. Men inden vi kigger alt for meget, og inden jeg kommer alt for bort, wow. Inden jeg kommer bort fra det hele, så skal vi lige rulle intro. Mythic Lead Survivor. Og en til. What? Wow, du tog blaster hurtigt. Er du i andet? Og tager tækker hurtigt. Good. Legendary. Doctor. Sindssygt godt. Godt, super. Ja! Yes! En af de heldige i spillet. Hvis ikke den bedste held i spillet. Til at lave rigtig meget skade på rigtig kort tid. Det første jeg vil gøre, det er lige at give den favorite selvfølgelig, så jeg kan finde den. Og så vil jeg sammenligne den med nogle af de andre pistoler, som jeg også godt kan lide. Den er i hvert fald bare én pistol, som jeg bare tænker er fornuftig at sammenligne den med. Og det er en Whisper, som jeg kan finde Whisperen et eller andet sted. Der. Og se hvordan den egentlig sammenligner, for den bruger også small bullets. Og de skyder næsten lige hurtigt, kan jeg se. Så den skader en lille smule mindre end Whisper. Den får ikke nær så meget bonus til headshot. Lidt mindre crit chance. Men noget længere range til gengæld. Okay, så den kan skyde ret langt, før den begynder at miste sin skade. Og impact er næsten det samme. Så rimelig fornuftig impact. Den kan skyde ret langt. Og så er der selvfølgelig det her med, at den kan skyde igennem modstandere. Hvilket selvfølgelig er grunden til, at den skader lidt mindre end Whisper, som bestemt ikke kan skyde igennem modstandere. Den rammer den første. Så umiddelbart, som fra starten af, så er igen et våben, der er godt, hvis der er flere modstandere. Men hvis du skyder på én modstander, så er de andre pistoler, vi har i spillet, en lille smule bedre, men den kan både hoppe på vægge og skyde igennem og sådan nogle ting, så chancen for at du rammer mere end en zombie med det skud her, det skulle være sådan temmelig stort. Så det skal vi helt klart kigge lidt på. Men vi skal lige finde den her Coco-pistol her, Coco-kaliber 45, ja, Kakao-kaliber 45. Den skal vi selvfølgelig have kørt en lille smule op. Så hvad har jeg fået? Jeg har fået skade, reload speed, crit damage og crit rating og så ild. Det gør faktisk, at det er rimelig simpelt at teste med det jeg har fået på den, fordi det er egentlig sådan meget fornuftigt. Umiddelbart vil jeg køre crit build på den, nu hvor den har 15 og 75, så vil jeg lave skade herom til crit rating, som stort set det eneste faktisk, i forhold til hvad jeg har fået bonuser. Jeg ved ikke rigtig om I har fået de samme bonuser, eller om I har skulle ændre en lille smule, men det ser faktisk ret fornuftigt ud. Som jeg sagde lige før, det jeg faktisk ville gøre som det eneste, det var at lave det her om til crit damage. Og så har den de bonuser den skal have, og så er det selvfølgelig bare et spørgsmål om at køre den op. Det er faktisk lidt sjovt, det ild også, fordi du skumfiduser, de skal have en tur over ild, før de kan. Nå, okay, vi leveler den op. Og jeg kører den i 82, det vil sige level 30. Har jeg bestemt mig for, og så finder vi noget par 60 mission at hygge med. Originalt var min plan faktisk at lave Frost Knight, det her juleevent. Men det kræver selvfølgelig, at jeg kan finde en, der kan starte en Frost Knight i lidt lavere power level, fordi jeg starter i 88. Og nu er der lige kommet det her nye noget her med at du kan craft din våben i lavere stjerne, i lavere niveau end hvad du har din våben i. Så nu vil jeg faktisk rigtig gerne gemme noget af mit schematic XP til nogle af de våben her, som jeg vil køre i 130, så hvis jeg kan stadig lave dem i lavere level versioner. Det ved jeg faktisk ikke om jeg kan vise herinde fra, kan jeg det? Backpack, hvis jeg så skal craft sådan en her. Jo, crafting options. Så nu tager man 130 spyglass for eksempel, så kan jeg sige crafting options. Tilbage, 4 stjerner, tryk på knappen, så vil jeg lave en level 4. I kan se herover at materialerne de ændrer sig til level 4 materialer. Shot beam, shadow shot, for det sidder skyld, malachite, prøv at se hvad jeg kan noget støtte, kan jeg se. Og så sølv og kover, så kan jeg lave det samme våben jeg har i forvejen i de forskellige niveauer her, og det er super duper lækkert, og det gør altså bare det her schematic XP, som jeg lige er kommet under 2,2 millioner med nu,
fordi jeg har kørt kakaopistolen op. Dem, de forsvinder altså bare i nogle af de her våben, som jeg skal køre op. Fordi, altså, Gravedigger, fuldt lidt Enderry. Selvfølgelig skal den køre til 130. Det skal Last Word også, det skal Dragon's Roar også. Men det er ikke det, videoen her handler om. Jeg skal finde en gruppe, fordi at jeg tænkte, at det der med, at jeg går ind og prøver ting af alene, det er sådan lidt lige meget, når jeg har sammenlignet dem med en Whisper med det samme. Så det gider jeg ikke bruge tid på. Så jeg finder en gruppe, som vi kan hygge os lidt med, og så finder vi en sjov mission. Jeg skal også lave mit power level noget lavere, kan jeg se, for jeg skal ikke være 108, når jeg skal ned i en power level 60 mission. Men det kigger vi alle sammen på, og vi starter lige om et øjeblik. Og det er selvfølgelig også værd at nævne, at jeg selvfølgelig, når jeg spiller med en pistol, så er det selvfølgelig godt at have en ranger på. Og nu ved jeg godt, at mine rangers, mine heroes her, de er en lille smule for højt i forhold til, hvad jeg vil. Men jeg får ikke mere skade på min våben jo, af at have en bedre hero på. Altså, det er mine abilities, det er mine teddybjørn og sådan nogle ting, der skader mere. Men ranger selvfølgelig, fordi det giver både mere crit chance og crit skade, nu hvor der er critbøde på pistolen. Og så trail blaster i, hvad hedder det, support, fordi den der giver mere crit skade. Hvis ikke jeg har kørt crit på den, så vil jeg tage en normal ranger, simpelthen ikke den her. En normal ranger her, fordi det giver mere pistolskade. Og den vil komme lidt højere op i pistolskade, hvis det er en stjerne 3 i stedet for en stjerne 1, som vi har i support bonus. Så det er ellers det, jeg vil køre. Så har jeg kørt med Carbide i Tactico, fordi det gør, at teddybjørn var det længere tid. Den er jeg stor fan af. Ellers så vil jeg også kunne køre med for eksempel Mythic Grenadier, der gør, at man healer lidt, når man skyder. Du kan køre med Reclaimer, hvis du har fået den nye. Det her, det hedder det påskeversionen af den, men der er kommet en helt ny, der hedder Flag Fleur Jazz her til jul. Og der også er en Reclaimer og giver det samme bonuser, som vil kunne gøre, at din teddybjørn den får laser i øjnene. Også ganske udmærket. Der er nogle skjolde, når du blinker, og ja, der er flere forskellige fine tacticals til ranger. Men det var i hvert fald det, jeg ville gøre. Og så har jeg gruppen. Jeg får lov at snakke lige om lidt har jeg mute. Lige nu har jeg mute mig selv. Men I kan se, vi er i 60, 60, 65 og 62. Og vi går ind i Canny Valley og tager en level 64 mission. Fordi at Markus, som i øvrigt sidder lige ved siden af. Jo, hvad så? Han fandt en lige før. Der lige passet til det, vi skulle lave. Så en 64, var det en dobbelt atlas, den der, den skal vi tage. Og den tager vi som gruppe. Og den giver noget epic perk-up, og det kan I godt se herovre, godt nok. Og det epic perk-up, det kan man altid bruge til at lave nogle af sit våben bedre. Så det er det, vi tager. Nå, jeg lægger lige nogle pistoler herovre. En stykke kakao-pistol. Og til at være, så har vi har Markus selvfølgelig, som vi så lige før. Og vi har Benny med. Jeg skal det! Okay. Ja, tak. Og så har vi Bull med. Skal vi kalde dig andet end Bull? Nej. Nej, okay. Vi kalder dig Bull. Vi har Bull med. Fik du din pistol, eller fik du andet samlet dem op? Der fik der noget kakao. Ho, står der på den. Den lyder godt nok mørkt. At det ser sådan her ud, når de bouncer op i. Altså, jeg ved ikke, hvordan du forestiller dig det. Wow, hvordan det lyder, når du skyder med kakao-krus. Jeg ved ikke, hvorfor, men det minder mig meget om en pimp-rolle. Åh, pas lige på med de bandeord der, men det er okay. Ja. Jeg bipper noget. Det minder mig meget om pinkball. Ja, er det rigtigt? Og du kan bare... Puff. Jeg synes, vi skal rigtig vise dem, hvordan... Jeg synes, vi rigtig skal vise. Okay, vi skal næsten have nogle bæk, vi kan hoppe på. Ja, lige præcis. Vi skal vise dem, okay? Okay, here we go. Godt, godt. Er I klar? Nå, kig godt efter her. Jeg kigger efter. Bare... Okay. Prøv lige at skyde på gang også. Ja, lige præcis. Jesper! Jeg er klar til at battle. Ja, yeah, let's go, my friend. Oh, vi skal næsten lave sådan en tunnel til zombie. Vi skal alle sammen på samme tid. Lad alle sammen. Lad alle sammen, vælg på samme tid. 3, 2, 1, nu. Okay, vi er klar nu. 3, 2, 1, nu. Okay, Vi kan slet ikke lukke partiklerne. Prøv lige at bare skyde kun sådan en meget, meget lille vinkel. Okay, er du klar? Nu. Og nu. Go. Vi kan slet ikke lukke alle sammen. Hvor er det så vildt ud? Okay, vi er færdige med at lege, tror jeg. Vi spiller også vores skud. Vi skal finde noget blue glow. Og vi kan... Det vil også være sjovt at finde smasher eller talt. Og så... Ja. Hvor bygger nogle atlas? Jeg har så blue glows. Hey. Så kan vi køre difficulty en lille smule op, det kan vi også godt gøre. Ja, jeg giver den i hvert fald lige en difficulty. Ah, den ene er flyvende. Okay, det her det bliver nemt. Smag min kakao. Smag min kakao med skum. Hvad vil du gøre, hvis den smager godt? Jeg skal jo ikke have kakao, men jeg smager godt.
Det tror jeg, det gør lidt ondt. Så hikler de her hot. Det vil næsten være dårlig kakao, eftersom de skader modstanderne. Ja, men altså, har du ikke set den? Den er jo flammende. Ja, det er fordi, den er så brandvarm. Det er fordi, den er så brandvarm. Det er det rigtigt, det er du ret i. Det er en brandvarm kakao. To blaster ser, hvor jeg godt kunne tænke mig måske at lege lidt med. Skulle jeg gøre det selv? Skal vi gøre det sammen? Du kan tage den ene, eller kan vi tage den anden sammen? De står lige bag hinanden, Jules. Det er det, der er det fede ved det. Så hvis en af jer står om på den anden side, så kan vi skyde begge to samtidig. Vi skyder jo igennem, jo. Okay, kom. Er du klar, Bull? Ja, 3, 2, 1, nu. Okay, der fik de kakao. De røg så hurtigt, at spillet ikke kan håndtere det. Hvor varm er det lige? Ja, altså, det er meget varmt. Jeg tænker, når det bliver stedet med el. Der var den blukker, vi skal bruge her. Der. Der har vi blukker til at starte. Here we go. 8 minutter. Defense. Der er en kiste. Med kakao. Ja, nu er det bare kisten. Okay, jeg håber ikke, der kommer alt for mange vandzombier. Åh, hej laser. Hej Kurt, skal du have noget kakao? Det er gratis. Hvad har vi, siger du? Er der laser? Okay, ja, de er allerede væk. Hvad er det? Jeg siger, en af fordelene ved den er, at den har 5.000 på en, så du kan skyde på afstand. Og jeg har 5.000 skud, så... Det er også en del. Spiser noget kakao. Eller, den spiser kakao. Der er kakao. Ja, jeg har kakaobønder. Okay. Er det så small bullets, når den er på vores small bullets, er det så kakaobønder, den skyder, når den får? Ja. Det er kakaobønder. Sugarpops, det er også en god ting. Jeg ved ikke, at du bliver kakao ud af Sugar Pops. Men jeg synes bare, det ligner meget mere skuffet. Hvad smager den? Det ligner skuffet, som jeg skulle have fået. Men det er krusene, der er som ikke varme. Nej, skuddene. Okay, prøv at skudde på jorden en gang. Det er den, der falder ud af skumfiduser. Og skuddene er koppen. Altså, så når hylstret fra patronen den falder ud, så er det skumfiduser. Der er skumfiduser i. Ja. Sådan. Og så er koppen skyder med. Okay, vi skal næsten have lavet nogle væg, faktisk. Okay, der kommer en hel masse her. Der bygger jeg altså lige noget væk her. Fordi det her, det bliver griner. Så nu prøver jeg lige at vente her. Der, nu kan jeg skyde væk. Det er ikke så effektivt, men det virker da. Oh, smasher. Oh, der er en smasher herovre. Vent, hvad med at skyde den? Jeg skyder lige den der laser der. Ja, jeg skyder lige ham laser, den er vejen. Han står også ved nogle væg ham her. Er vi ved at være? Ja. Oi, er vi klar? Ja. 3, 2, 1, giv den noget kakao. Du løber væk. Dårlig timing. Vi skyder videre. Jeg vil ikke være her mere, jeg vil væk, mor. Jeg vil ikke have mere kakao. Jeg vil ikke kakao. Det fungerer. Okay. De slår på basen. Spis noget kakao. Hvis det er så griner, du bare står og skyder på den, så bare den flyver op. Død. Altså, jeg tror mere, det var en silence pistol i starten. Ja, det er det også. Det står faktisk på den. Det er silence pistol. Ja, det ligner det bare ikke. Men den skyder med kopper. Nej, det kommer ind til smasher. Er det ind til? Er der en herude? Der er bare, den er bare med at skudde. Åh, der står ved væggen. Der står ved væggen nu. Det er fantastisk. Jeg nakker væggen. Jeg skyder på væggen, så nakker jeg. du må hellere skyde på den normalt. Okay, det forsvandt også ret hurtigt. Vi ser reparere. Julemand! Skal vi have repareret vores svævende adversæver? Okay. Hvorfor angriber de den? Det skal de ikke gøre. De skal ikke angribe den. Væk! Det er væk her. Det kan slet ikke håndtere det. Den lagger fuldstændig. Der er skød her. Ja, den lagger for mig. Den lagger, fordi jeg skød ind i den der væg her, så kunne den hoppe mig tilbage. Wow. Jeg har en penge på 30, men alligevel lagger den game lige der. Nå, men det var fordi du var på grund af partiklerne. Det er ikke din forventelse. Du kan ikke håndtere, at der var så mange bounces. Grineren. Okay, hvis de angriber det gang, så byder jeg lige noget med beskyttelse til den her. Guards. Der er loppers, der skyder. Loppers. Hun skyder meget efter min kakao. Jeg så en lopper. Der, den er væk. Der er en lopper hver. Spis noget kakao. Drik noget kakao. Det ved jeg ikke. Indtag noget kakao. I skal have noget kakao, I bliver mere vaks af det. Det er så vaks, I dør af det. Ja. Ældre. Okay. Det smager godt, det kan jeg fortælle jer. Det er bare lidt varmt, så det skader dem. Det er kun mit spil, der ikke rigtig kan håndtere alt det her kakao. Nej, mit spil kan slet ikke håndtere det. Jeg synes ikke, spillet er så flydende lige nu. Jeg har skudt den zombie her 7 gange eller sådan, før den død. Wow. What is this?
Jamen selvom de er døde, så tager det sådan 5 sekunder for mig, før de sådan er væk. Yep. Ja, samme her. Okay, så vil sige, de har lidt, de lige skal fikse før, det er rigtig godt på dem. Men det fungerer da. Men var der også lidt en fuck med Carbite på det tidspunkt med deres chipset der? Det var lige starten, der laggede det helt vildt derbord der. Men Carbite er rigtig god i dag. Så jeg er sikker på, at den her også bliver fint på et tidspunkt. Altså, den fungerer, den er fint allerede nu. Den er bare sådan lidt forsinket. Nej, så er der lige en tæt i det, så ikke vi har så stadig så godt. Det var bare fedt, hvis der kom en smasher boss. Ja, det var sjovt. Altså, der skulle faktisk gerne komme en boss på et tidspunkt. Det kan det måske godt være. Vi er heldige, ikke? Det kommer nu. Måske. Altså, når det kommer her og står så mange oven i hinanden, så kan jeg bare skyde kakao ind i midten af det hele, og så klarer den, og så bliver der meget fint. Så siger jeg, mens jeg bliver laseret med. Gider ikke lige at... og stoppe det her. Oh, bossen er her. Ja, bossen der. Hvor er bossen? Han er deroppe. Han er oppe. Hvad er det? Jeg er på vej. Hvad? Hvad for en slags type er bossen? Han er en husky-husk. Han er tyk. Ja, han er tyk. Han er tyk. Giv ham noget kakao. Ej, hvor blokker du? Men vi skal sætte den der væk. Jamen han er, yeah. Er der væk allerede. Vi fik legendary cash. Cash. Ting til. Det fortjener en dans. Sæt dig lige en teddy. Så kan vi danse. Okay, sådan der. Der. Oh yeah. Det går ikke mere, at vi tager episode. Vi skal danse. Ja, okay. Der skal jo være angreb. Lad os fortsætte. Vi skal... Oh. Det er ikke så godt, det der. Det går om lad. Det bliver skudt ned. Hvad løber os? Vi skal dele noget med kakao ud. Vi er ikke gode nok til at dele kakao ud. Atlasen skal du tage have noget kakao? Skal du have noget kakao, hvis det er løgstånd? Nej, en der kaster en... Wow, du skal have meget løber. Wow, der er flere. Okay, hvad sker der? Hvad sker der? Ej, der er loppers over det hele. Det er kun de der loppers, der bruger sådan en. Turret. Vi gider heller ikke tage mission. Og der. Altså, er den turret på den ene side? Jeg troede, den der... En anden ting, I lige skriver alle sammen. Kakao-pistolen kan ikke tage loppers døde hoved ud i luften, kan jeg finde ud af. Kan det ikke? Nej, vi flyver lige hjem. Hvad hedder den der kaster? Ja, det kan jeg se. Okay, jeg kunne ikke rigtig ramme den, tror jeg. Men der er nok. Kan den ikke dræbe en lopper med den? Jo, men det der skud, der er i luften. Nå. Kan det ikke ramme. Okay. Man kan sige, at beskytte basen og bygge og kakaopistol, det går ikke så godt sammen. Fordi spillet, det kan jeg ikke så glad for, kakaopistol. Og så prøver vi at bygge. Men opvendt, vi har også selv bedt op at få lidt modstand. Fordi vi satte difficultyen op. Vi er alle sammen gået ned i power level. Og så har vi skabt episoden svære to gange. Nu ved jeg, hvordan det er at føle dårlig. Nå. Det løb. Au. Åh, hvor godt. Læg dig. Hvem er det, der skulle løbe i dag? Det var den for hoskende her. Tjekker. Røg. Er der lige brugt, ikke? Vel, tjekker. Okay, det fungerer. Altså, hvad synes I om kakao? Hvad synes I om kakaopistolen? Den er sjov, altså, ikke noget, man kan sige. Altså, det er ikke sådan et våben, jeg vil sige noget. Vi snakker om på en anden gang. Jeg vil sige, den er fin, men den skal fikses. Ja, det skal den. Ja. Victory! Victory! Jeg synes godt også, der kunne være lidt flere skud i. Hvad er det, hvor du skrev på? En 8. I love you. Det er et hjerte. Okay, jeg tror der stod moo. Som en kone, så tænkte jeg, hvorfor moo? Mere epic perker, okay. Det er for godt til en quiz, så vi får ud af det. Vi har fået 58-60 guld. Okay, jeg er klar med min herovre. Er du klar med din? Jeg tør ikke åbne min, før at, vi er færdige med at snakke om det. Så jeg skal åbne min først? Du åbner din først. Okay, jeg åbner min nu. Hvad fik du? En Doomhammer. Doomhammer cover. Og Jesper får... Du åbner jeg min. Hvad får jeg? Jeg fik en pressure cutter, det er faktisk ret nice. Det er en af de nye hydraulics. Stepper Strut? Ja. Okay. Den er sjov, men den er også sådan lidt samme kategori lige nu. Den er ikke så god, ja. Men den er sjov. Det er med at stå og lade den op, og så faktisk lave en ordentlig laserstål i hovedet eller andet. Det var så videoen for vores kakao kaliber 45. Uden tvivl, et
et rigtig sjovt våben. Hvor meget sådan den skader og sådan nogle ting. Det er svært at finde ud af faktisk, når ikke den sådan helt er fikst. Spillet begynder at lagge det, når du bruger den. Men den fungerede, vi klarede det godt. Og der var det ikke, vi havde ikke gjort os selv stærkere end missionen. Så det var super fedt. Det var super sjovt, super fedt. Hvis I har synes, at videoen her, I kan slet ikke se mig, var super sjov eller super fedt, så må I gerne, give videoen et like. Så smash der like button. Og vi ses i hvert fald i næste video. Hej med jer.